Det er sgu meget sejt. Det må man sige. Det... Fedest. Ja, det er imponerende. Ja, de her plakater kommer til at hænge ude i det offentlige rum i næste uge. Som er sådan en reklame for en Hammershøi-udstilling. Og så hvis man scanner den her kode, så får man sådan en lille app ned. It works only together with this poster. Mm-hmm. It says here, can you see the woman? There's no woman. But then you says, okay, I'm ready. Så skal du kigge op mod, filme op mod plakaten. Skal man scanne plakaten, eller hvad? Ja, der kommer hun. Åh, det er ret vildt, den er. Oh, nice. Nej, for det er helt vildt, mand. Det er fremtiden. Det må, jeg finder mig meget overhalet lige nu. Hvis nu en af jer stiller jer ved siden af plakaten, ja, så kan man faktisk tage et foto. So it's like there's a photo option. Altså man gør sådan her, hvor man har begge to med. Ja. Now you can take a picture. Skal man sende et billede som mail, eller hvad? Ja. Skal jeg sende den til dig? Vil du have det der billede? Ja, det vil jeg gerne. Hvad er din mailadresse? Det må vi hen og se. Alle sammen. Tror jeg. Altså, der er meget mere på appen, men det er ligesom bare sådan en teaser til at opkæmpe den ned. Gør folk interesseret, så går man hen med sin iPhone. Ser der. Og forhåbentlig poster det så Facebook eller mailer. Ja, ja.